Tom Køllert. Tak fordi du tog tid til at snakke med 90.dk. I dag blev Peter Madsen hentet til klubben på en 5-årig kontrakt. Hvems idé var det? Var det din, eller var det Anders Bjerregaards, eller Anders? Ja, det er ikke lige mig. Det var jo også alle sammen. Nej, ja, han står i hvert fald øverst på min ønskeliste, som en af de profiler, vi har så meget brug for. Okay, hvad er det, han kan tilbringe holdet? Han kan tilbringe noget gejst, og han kan en frygtelig masse på egen hånd. Og så han jo, kender han jo Brøndby ud af ind. Han ved, hvad det handler om her. Og så fik jeg jo konstateret, da jeg var nede og tale med ham, at han har de ambitioner, der skal til. Han starter efter denne sæson. Går han direkte ind i startopstillingen? Ja, det er ikke til at sige nu. Det er jo planen. En profil skulle vi jo gerne spille. Så ham og Duncan på top næste år? Det kunne det godt blive, ja. Ved du, hvilke typer I ellers går efter? Det ved jeg. Men vil du fortælle om det? Nej. Det ved du ikke. Okay, kampen mod OB på søndag. Hvordan ser du den? Jamen, ja, vi skal tilbage på sporet og holde vores gode hjemmebane. Og vi får vel nogle af, vi får alle karantænerne fri igen, og der er også en del af de, der har været skadet, som er klar. Så vi får formentlig kunne stille et rigtig godt hold. Mark Olsen er en profil, som har blomstret op i dette forår. Vil du mene, at han har fået sit gennembrud på Brøndbys første hold? Gennembrud måske lige så meget sammen, han er tæt på. Er han tæt på en fast plads i startstillingen? Nej, men jo, det kunne han. Når vi starter den nye sæson, så vil han jo være en af dem, der skal vise fortsat fremgang. Og det forventer jeg også. Han er jo 21 nu, og det er som regel den alder, hvor de begynder at røre på sig for alvor. Hvad er David Williams' rolle på holdet nu? David Williams er jo sammen med Nicolai Agger unge spillere, som i hvert fald David har fået pålagt alt stort ansvar i den sæson, der er ved at gå på hel nu. Vi kan ikke pålægge 18-årige spillere så stort ansvar for resultaterne, som vi har måttet være nødt til i den her sæson. Du sagde efter farmkampen, at en David Williams i topform havde scoret 3 eller 4 mål. Hvor langt er han fra topformen? Jamen han ligger vel lige imellem. Han gør det godt, når vi spiller på anden division og scorer. Og så mangler der lige det sidste, men jeg tror en af os, han er træt. Han har jo været jorden rundt nogle gange, når han skal tage Australien og spille fodbold, og det trætter ham jo også. Han skal nok komme igen, men som jeg sagde før, det er vigtigt, at de der unge spillere, de ikke bliver forceret frem. Okay, Chris Katongo blev nærmest udråbt som klubbens nye frelser, eller det vil i hvert fald af fansene. Nu spiller han på højre kant. Hvad er planen med ham? Ja, nu spiller han på højre kant, men han spiller rent faktisk også på højre kant på deres landshold. Planen er jo det samme. Han er jo som alle andre nye, der kommer til et fremmed land, så starter man med Brask og Bram, og så får man en lille dermperiode, og så kommer man igen. Så han forventer jeg meget af et ny sæson. Som angriber eller som fløj? Det kan være begge dele. Det kan være begge dele. Okay, tak skal du have, Tom. Velkommen.